Så er vi i Lillebælt. Under Lillebæltbroen. Skær torsdag. Så er der den første fisk på. En monster på 5+, der er på vej. Minimum 10+. Så det kan til bare en søstjerne. Ja, så er den god til at lave modstand. Jo. Hvem siger, der ikke er småfisk herude i Lillebælt? Hvad? Og det er på ophæng, du. Nej, tik. Wow. Hold da kæft. Ja, hvem siger, der er ikke en fisk her i Lillebælt, hva'? Det var en fladfisk, der kom ud der. Åh, satan. Hvad laver vi i Langeland, når vi kan fange den en her? For helvede, er den god en. Jeg har skraldepose. Ja, jeg har også. Men det skal ud igen, Peter. Nej, den skal ud, den er alt for lille. Den er for lille. Ej, hvor er den flot. Den er flot. Satan. Men tillykke med den. Ja, tillykke med den. Det har du ikke regnet med, hva'? Ja, det er godt. Det er kun ham, der fanger på bagbord og styrbord. Jeg er træt af det her. Jeg mærker ikke en skid. Det er faktisk her Adam. Nej, for helvede! Oj. Det er en langelandsfisk. Det er en langelandsfisk. Nej. Ved du, hvordan du skal lægge den, eller hvad? Jeg tror, det er lige her. Jamen, tillykke igen der. Hør, Adam, vi er kraftedeme 2 amatører her sammen med en, der fanger fisk. Fanger ikke! Ej, den er flot. Hvad laver Patrick igen? Gik på ham. Det ligger rigtig nok af dig. Ja, det ligger rigtig nok. Ja, en der. Vi ser Patrick. Nej! Dag Adam, hvad laver du? Det er dog sgu da nyt fra din side. Nej! Han fisker krabber. Det er utroligt, at Adam har fisk på. Der er noget galt. Nu er der kun mig, der mangler. Ja! Yeah! En rødtorsk. Med chik. Det kan vi mærke. Det kører bare nu. Yep, så fik vi hul i bylden. Nu har vi fisket hele morgenen indtil nu. Hvor vi ikke rigtig fået noget på, men jeg tror, Poul har en god en på nu. Øj, kæmperfisk. Den kan ikke være i kameraet. Ja, Poul han kæmper. God indbold. Vi har hele morgenen mistet en del pirk. Ja. Nu kommer den. Ja. Langelandsfisk. Ja. De gav der sgu da varmt til blodet. Så er Poul i aktion igen. Det minder ikke ret meget. Og Adam har fisk på os. Lille en.
Ja, ja. Jeg holder lige fast i dig. Det er godt 200 gram, du har fat i det. Der kommer dyret for Adam af. Nej, det er Poul, der er det ikke det? Jo, for satan, der stod. Ja, ja. Den er taget på lige i munden. Øj, den er stor. Ja, ja. Det er min også fin. Og så kommer den lille frimærke ved siden af. Ej, fin fisk. Ja, så er Poul på spil igen. Jeg tror, han har brugt en meget speciel parfume til fisken af i dag. Ja, så kommer det. Nu kommer dyret. Nu kommer dyret. Nu kommer dyret. Ja. Hvad laver vi, Adam? Må det hjælpe? Der er i hvert fald bunden. Ja, ja. Det blå farve, det virker i dag. Ja. Ja, blå farve. Ja. Og hvad? Der er ingen andre, der fanger fisk anden. Så det eneste fisk, vi ser i dag, det er kun om bagved. Vi andre, vi smider flere pirker ud, end vi kan mærke fisk. Der er ikke længe før, der kommer op. Sådan 500 gram. 500 gram plus. Ja, med krabbe. Der kommer den jo. Ja. Ja, ja. Når det er sådan, der er torsk og sit ud af det. Ja, ja. Hvad så er der? Jeg tror ikke, der var sild her på Langeland. Aha. Jo. Så kommer dyret. Nej, kan du opfange fisk? Kan du opfange fisk, eller? Nej, for satan. Nej, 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 nej. Flot fisk. Ja, jeg prøver lige så. En god dag på kontoret. En brækket kirkestang og et ødelagt hjul. Ja, den er knækket ved stangsamlingen. Det er ved håndtag. Knæk. En rigtig god dag på Langeland. Og Poul han fisker også med en stang, der knækker i toppen. Helt oppe i toppen. Han er dagens vinder. Fisk med og bruger. I modsætning til os andre. Dag Allam. Hvad er dagens fangst? Hvad satan, en fiskestang med hjul på det hele der. Ja, ja. Ja, ja. Jeg troede, vi kom for at fange fisk. Så fanger man en gammel fiskestang.